velkommen til The Video. I dag skal vi taste sådan en her jordbær. Så en lille hund. Men sådan en lille jordbær. Jeg kommer vi taste den nu. Den er med matcha jordbær. Den er daddy. Lækker. Jeg kan lige se indpakningen her. Ja, så griner hun lidt. Ja, de er lækre. Men skal vi lige testes. Og ja, han er jo med. Ja, kom vi teste. Fuck, hvor lækkert. Nej, daddy. Fuck, hvor lækkert. Ja. Det er så fucking lækkert, søs. Okay, nu gør vi det alle. Det er dårligt. Ja, Godt. virkelig godt. Og jeg waiter. Vent lidt. Sarah waiter den 6. Nej, 9 ud af 10. 9 ud af 10. Og Nova waiter den 6 ud af 10. Nej, 4 ud af 10. 4 ud af 10. Og jeg waiter den 10 out of 10. Her kan I lige se indpakningen igen. Jeg forstår ikke, hvorfor fanden hun gør det, men kommer Nova ind på billedet. Jeg forstår heller ikke, hvorfor hun gør det. Så viser hun fingre. Det gør hun også. Hvorfor fanden gør jeg det? Det er fordi, du viser, hvor det